Hej og velkommen til min første video på min YouTube kanal, der hedder, som jeg ved, Fanny Beck Gaming. Og jeg har tænkt mig at spille noget Hearthstone med min ikke med min ven, han er min ven Mark, som er i baggrunden til. Hej Mark. Ja, han er lidt mærkelig. Han er i gang med at lave mit banner for mig helt gratis endda. Tak Mark. Subscribe til hans channel Suron XD eller hans ældre channel Mark 99D et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Jeg lægger det i descriptionen. Så ja. Så imens der lige har tænkt sig at finde på, han tænker mig at tale lidt op. Så min channel har tænkt sig at være sådan en gaming channel. Jeg har ikke rigtig sådan noget. Det her første gang jeg faktisk lave en video og sådan. Jeg er i gang med at teste det ud og se om jeg overhovedet bliver populær på YouTube. Det er derfor jeg heller ikke har sådan en særlig god mikrofon til YouTube. Jeg er ikke rigtig en af de der. Jeg har ikke en Blue Yeti som alle andre har. Jeg er like mere. Jeg bruger bare mit headset. Men hvis I kan lide mine videoer, så vær sød og leave et like. Jeg går efter at se om jeg kan nå et like på den her video. Et like på den her video. Og lad os håbe at jeg får nogle gode games. Okay, så jeg starter med 2 dårlige kort. 4 og en 5 er ikke god som starterkort. Nu skal vi ikke se om jeg har mit held, og jeg får en 7'er. Godt. Det er godt starter det her. Det kan bruges. Det kan bruges. Så ja. Lad os komme i gang. Jeg får den jeg lige smider ud af mit dæk. Realistisk. Realistisk. Lad mig se. Jeg kan ikke gøre noget i den her tur, så jeg slutter bare min tur. Lad os se, hvad tror. Så jeg går ud fra, at hun lægger enten et angreb. Ja, hun lægger Ghost Footman som en taunt, så jeg kan angribe hende. Det er en meget smart taktik, men jeg kan lægge en Murloc, som giver mig 2 Murlocs i stedet for 1 Murloc. Og det kan jeg bruge meget godt. Hvis jeg bare gør det ordentligt, så kan jeg så kan jeg dræbe ham. Så længe han ikke dræber min Scout Murloc, ikke min Tidehunter. Okay, han har tænkt sig at gøre sådan. Jeg ved ikke hvad det er. Nå, okay. Han er virkelig defensive, siger jeg lige. Okay, han er full on defense. Jeg er ret skudt. Med mindre jeg lægger den her. Okay, lad os sådan. Det kan jeg ikke godt gøre. Nej. Jeg kan lige neutralize det her kort. Sådan, jeg neutraliser en af hans kort. Han må godt han trækker 2 kort op, men det er nok. Men det er fint nok, så længe han ikke får en fucking defender igen. Så okay. Men det der kamp, jeg føler mig virkelig heldig ved den der kamp. Jeg har tænkt mig at spille noget League, når jeg får noget bedre internet, så jeg må glæde jer til det, selvom jeg er ret shit til spillet. Jo, hvad har du tænkt dig at gøre nu? Ha, du har ikke noget fucking angreb. Take Janak. Okay, jeg har tænkt mig at lægge endnu en Yeti ud, ikke? Som har tænkt sig at give, så kan jeg bruge ham der. Og du ved, den der. Jeg kan dræbe den. Så kan jeg slutte min tur. Og så kan jeg godt at se ham, du ved, hende den ting. Ikke noget, undskyld, subscribers. Ja, jeg er sikkert ikke funny. Jeg er sjovere at spille. Jeg er sjovere, når jeg har masser af venner at spille med. Så bliver mit content virkelig bare. Så bliver det like subscribe to my channel now. Lad mig, fuck dig. Jeg er ikke cringy. Jeg er super omega kawaii. Kawaii desu. Det er en god strat. Han har tænkt sig at fuck mig up. Jeg bliver fucked up like now. Hvad laver den hun? Nå, min tur. Lad os se hvad jeg kan gå. Jeg kan
putte Death Rattle, eller jeg kan putte en taunt op. Jeg putter en taunt op. Angriber den der. Og så tager jeg... Så damager jeg hende for 4. Jeg er ikke kommet til at skrue ned på min lyd. Jeg burde virkelig have sådan noget musik i baggrunden, men jeg har ikke noget musik. Baby, give me a chance to love you, baby, baby. Det er min egen copyright musik, så spil det en video af copyright striker. Oh shit, jeg fuckede næsten op. Lad os se, så jeg kan gøre, alle minions har et attack ekstra. Jeg gør sådan. Så mister jeg en, så angriber jeg den. Og så angriber jeg med den. Så er det sikkert tænkt at angribe med sin Murloc, men lad os bare håbe, det gør hun ikke. Så det er en meget tydelig strategi at bruge. Hun kunne også angribe ham, der buffer mit hold, men jeg ved ikke om buffen går væk, jeg har ikke spillet der længe nok. Hun angriber med sin Murloc. Nej, hun gør ikke. Hvad gør hun? Hun står stille. Hun transformerer min til et får som altid. Og angriber med sin Murloc. Og så har jeg en tilbage, men det var ikke smart, for nu kan jeg hive min fucking Boulderfist ud. Undskyld, ikke Boulderfist, det er ikke ægisk. Illusion. Hun har tænkt sig at deal 1 damage. Hun har tænkt sig at være så sindssygt OP. Jeg burde report hende. Så jeg tænkte mig at angribe hende. Nu har hun 19, det står 1926. Måske kan jeg vinde, måske kan jeg ikke. Det kommer altid an på, hvordan jeg spiller resten af den aften. Så jeg føler virkelig, at hun er virkelig taktisk. Hun har virkelig bare alle de der knep med i forhold til mig. Jeg er bare sådan jeg er mere sådan en bælte. Jeg er mere sådan en bæltetaske. Ja. Yeah. Oh my god, jeg er royal fucked. Jeg er royal fucked. Okay. Nej, det er ikke very hard. Ha! Det var nok en dårlig strategi, men det gjorde så, at jeg fik en treant. Hun er en god spiller. Hun har en Stormwind. Jeg er royal fuck lige nu. Hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Hun dræber. Okay. Og endnu en treant kom ud. Sikke et play af mig. Jeg vidste ikke engang, det ville ske. What an amazing play. 6 2 4 8 2 4 6 Jeg kan dræbe hende nu, Mark. Oh my god, jeg er sådan en kok. Hun havde 11 liv, og jeg skadede 12 i alt. En sejr fra min første video. Og det er den allerførste video. Okay, jeg optog faktisk en anden video først, men den havde jeg ikke lyd på, fordi jeg var en fucktard. Så ja. I ved, jeg prøver bare at gøre mig. Jeg tænker mig at spille 2 dage, fordi at, du ved... Bare fordi. Jeg gør det bare fordi jeg kan. Okay, en worthy opponent. Lad os se, hvad det bliver. Okay, endnu en Jaina. Okay, jeg får en meget god hånd. Jeg vil have Mark of Nature. Ja, yeah, jeg beholder Mark of Nature. Jeg elsker Mark. Nej, goddammit, gutter.
Nej, nej, nej. Du forstår ikke. Oh my. Og jeg får et meget powerful start på den her runde, for jeg lægger en Chilled Wind Yeti ud i min første runde. Ja, I hørte rigtigt. En Chilled Wind Yeti. Nå, hvis I vil vide det, så er jeg 14 år, så jeg lyder måske ret dum at høre på. Ja. Hun er virkelig defensive. Hun har to. Oh my goodness. Hun er virkelig defensive egentlig. Jeg burde livestream det her. Spil. Nej, Mark. No. Oh my god, Mark. Hun har allerede sin border op, Mark. Giv mig 9 lige. Nu slutter jeg min tur med min Yeti med 10 liv. Okay guys, det er virkelig serious gameplay nu. Jeg prøver så hårdt. Hun har så mange tårn, jeg er så royalt fucking fucked. Jeg er rigtig fucking gay. Nej, jeg er gay. Nej! Nej! Jeg har tænkt mig at dræbe Pits. En tårn med attack. Og så får jeg en, der har attack. Har jeg tænkt mig at angribe den der. Har jeg tænkt mig at ende min tur. Nu har jeg en 5-8 og en 1-1. Har du problemer med mit banner, Mark? Når jeg går hen og subscribe til Marks kanal Suron XD. Hvis jeg overhovedet spiller på den. Hun vælger at angribe min svageste med sit stærkeste. Jeg forstår ikke logikken der. Nå, hun vidste, hun ville dø der. Ja. Okay. Så er det min tur. Jeg lægger en Raging fucking Worgen ud. Jeg er virkelig mad. Nå, jeg er mad. Nu dræber jeg hans sidste minion med taunt. Og nu har jeg bare en helt perfect lineup. Nå, er du? Nice, Mark. Så laver mit logo. Så laver jeg også mit logo. Nej, hun transformer op til polymorph. No, my only weakness. Hun dræber min Worgen. Selvom det dør den selv af. Så dræber hun... Nej, det dør den sgu ikke af. Nu har jeg kun én tilbage, men det kan jeg godt bruge det her. Det er godt. Nu har jeg 7 af dem. Så lægger jeg mit styrekort ud. En 6'er. En dobbelt 6'er. Hvad værst? Nu, hun lægger en taunt ud. Eller lægger hun 2. Eller hun buffer en af dem. Heldigvis laver hun ikke en taunt. Hun kaster en fireball på mig. Hun angriber mig. Direkte. Og ja. Jeg lægger ham herovre. Det er faktisk svært rundt. Det er en anden kamp, jeg har i videoen. Det er dope. Det er virkelig dope. Det er virkelig dope at være YouTuber. Hun bruger frame strike, som dræber mine fucking minions. Oh my... Okay. Okay. Jeg har ikke skadet Gino nu. Jeg tror, at det her er en ret ensidig kamp. Men mindre jeg kan gøre noget ved det.
Okay, jeg vil se, hvordan hun håndterer den her. Hun har sikkert tænkt sig bare at bruge polymorph, hvis hun har det. Men nu er spørgsmålet, har hun polymorph? Det er spørgsmålet. Hun stoppede bare med at bevæge sig. Okay. Nej, okay, hun er i gang igen. Hun er i gang igen. Og hun bruger en Stormwind Champion og angriber mig med... Hun angriber mig med en Firebolt. Og et angreb. Som har tænkt sig at dræbe ham. Et meget godt play fra hendes side. Men så lægger jeg ham her og ham her. Og så siger vi, angriber jeg hende. Og hun kan kun angribe mig med taunt selvfølgelig. Og ja, det ser faktisk ret godt ud for mig nu. Men! Nu er spørgsmålet. Nu er jeg fucking wrecked. Oh my god, nej. Nå, lad være. Okay, hun er en med taunt selv. Jeg er ret fucking royal skud. Det kan du ikke, bitch. Hun dræber min taunt. Men kan jeg sætte tingene overhovedet lyst ud for Thomas? Nej, det gør ej. Han får endnu værre shit. Nej, jeg havde tænkt det ikke om. Nå. Okay, det går ud på at dræbe den Stormwind der, fordi den kan dræbe mig for på 0,7. Det kan jeg heller 4. Ja, jeg har tabt. Jeg har tabt. Jeg har tabt. Lad os se. 5 plus 9 plus 6. Jeg har tabt. Og jeg tabte den anden kamp for den her video, men ja. Helt det, så var hun god kamper. Hun var meget god kamper, og jeg blev level 12, så jeg ser ikke noget problem med det. Jeg er ikke en af dem, der begynder at brokse her. Jeg har ikke tænkt mig at rage, fordi min mor er lige i næste rum, så. Og please lad være med at spotte mig. Nå, men ja, farvel, og vi ses i den næste video, så bye bye!